vi i gang? Den lyser rød. Er vi i gang, eller hvad? Når den lyser rød, så er vi i gang. Okay. Så er der video igen. Nu er der køkken. Så sparer vi noget mad her. Skal lige have lidt af det. Du skal huske at sige, at du har snydt. Du har lavet det lidt derhjemme for mig. Nu er det her lavet nogle mader her. Vi går ud og købe det. Det er fint mad, vi skal lige smøre det ud over hele bordet. Må jeg lige få kameraet herop? Vi har været ude og købe det ude i Bilka jo. Det var morgenmaden. Ja, det må det og så snød vi forbi kassen. Du skal huske at kigge på mig, når vi filmer, ikke? Kig på mig, når jeg taler til dig. Så snød vi bare forbi kassen. Så gik vi ind i informationen. Og så fik vi bare maden hurtigere, end vi ellers ville have fået. Men Er du ved at lave videoblog? Hvor er min tallerken? Er du pølse med? hvad er det med at pølse? Er det godt nok? Så er det snart. Nu er vi snart færdige. Så er vi kvæst! Så er vi simpelthen klar. Så er vi klar til at spise. Er du også klar til ikke at fylde? Så skal du lige lave en kommentar. Det er godt.